Middelaldercentrets kirkerekonstruktionsprojekt er egentlig et projekt, der kan føres rigtig, rigtig langt tilbage. Næsten lige fra starten har det jo stået klart, at selvfølgelig skal der være en kirke i en middelalderlig dansk købstad. Det er fuldstændig utænkeligt andet. Vi har trukket den langt af flere grunde. For det første, fordi det er et meget, meget stort projekt at kaste sig over, og vi skulle ligesom konsolidere os ordentligt først. Og for det andet, fordi der er i grunden ting, der har været vigtigere i første omgang. Er der en bygningstype, danskerne kender fra middelalderen, så er det selvfølgelig kirkerne. Vi har 2.500 af dem liggende rundt omkring i landet. Så det har ikke været meget presserende, men det har også hele tiden stået klart, at den skulle komme på et eller andet tidspunkt. Derfor begyndte vi for nogle år siden så småt at lægge an til det. Vi begyndte at lave lidt research på det, udvælge type, placering, forbilleder osv., og begyndte at tænke over, hvordan det rent faktisk kunne gøres. Sidste år, der fik vi så taget rigtig hul på det. Der begyndte vi at stryge teglsten selv. Der har været lavet teglsten sommeren igennem, og lige nu der er vi så i gang med et projekt, som handler om at brænde de her teglsten. Ligesom alt andet, så er kirkeprojektet selvfølgelig underlagt de samme autenticitetskrav, som vi i almindelighed arbejder under her på stedet. Det vil sige, det er ikke et spørgsmål om at udtænke en kirke, det er et spørgsmål om at finde et forlæg. Vi skal finde præcis, hvad er det, vi vil lave, og det skal ikke være noget, vi selv finder på, det skal være noget, der rent faktisk kan føres tilbage til middelalderen. Det må også gerne være lokalt, fordi der er jo også regionale forskelle og forskellige byggetraditioner osv., så jo tættere på, vi kan komme på det sted, vi nu ligger, jo gladere er vi, og jo mere perfekt bliver det her projekt. Derfor faldt valget på Kippinge Kirke på Nordfalster, som både tidsmæssigt og geografisk ligger ret tæt på det, vi laver her. Det er det bedste, vi har kunnet komme på. Det er simpelthen det ypperste resultat, vi kunne nå frem til. Så det er Kippinge Kirke, vi genopfører. Vi bygger altså en kirke, som er fuldstændig magen til en kirke, der ligger ganske få kilometer herfra. Men det gør vi bare ikke alligevel, fordi selvfølgelig er den ikke magen til. Vi bygger Kippinge Kirke sådan, som den så ud, da den blev bygget. Det er altså en kirke anno 1400, ikke en moderne kirke. Det giver sig selv, at hvis det her projekt skal have nogen som helst værdi, ud over den indlysende formidlingsværdi, hvis vi skal have noget erfaringsmæssigt, noget forskningsmæssigt ud af det, så skal det foregå på samme vilkår, som det gjorde i middelalderen. Det vil sige, at der er ikke noget med at snyde. Vi kan ikke bruge moderne redskaber til det her. Det skal gøres med de samme redskaber, man brugte dengang. De skal laves med redskaber, der er fremstillet på samme måde, som redskaberne var dengang. Og arbejdsgangene skal selvfølgelig være det samme. Vi går ikke ud og køber mørtel, vi brænder mørtel til at lave det her med. Vi brænder stenene, vi laver hele håndværket, fuldstændig som det var dengang. Det er jo kun på den måde, vi kan få den erfaring, vi har brug for. Det er kun på den måde, vi kan indhøste den viden, som gør, at vi kan få mere at vide, at vi bedre kan forstå de kulturminder, der ligger rundt omkring i landskabet. Det er jo ikke kun et projekt, som handler om at bygge en konkret bygning her. Det er også noget med at akkumulere forståelse, viden, indsigt, i det hele taget udvide vores indsigt i den periode, vi arbejder med. Det her er som sagt et meget, meget stort projekt, og vi er da selvfølgelig ikke så arrogante, som vi tror, at vi bare ved det hele og kan trylle det hele op af hatten. Nej, vi har været nødt til at læne os op af en lang række folk, der har forstand på de her forskellige aspekter af det. Der har været rigtig mange folk ind over det her. Der har været arkitekter, der har været arkeologer, der har været historikere, men der har også været vores ansatte, som har stået for det rent praktiske, fysiske arbejde. Vi har haft murere på, som har fortalt os om, hvilke krav der er til byggesten osv. Vi har vores mange frivillige, som ligger et meget, meget stort arbejde i det her. Så alt i alt, så er der fantastisk mange mennesker, der har været involveret i det her projekt. Når kirken står færdig, så har vi rigtig, rigtig mange mennesker, som kan klappe hinanden på skulderen og sige, det var godt gjort, håber vi i hvert fald. Jeg har altså måtte helt ned i materien og kigge på, hvordan ting er gået til den slags er gået til dengang. Vi har måttet ned og lave formene selv til de her sten. Vi har selvfølgelig skulle lure på, hvor meget skrumper sådan noget, når man laver det. Vi kan jo ikke bare måle en middelalderlig sten og så sige, at vi laver en form i den størrelse. Nej, vi skal regne ud, hvor stort grusindhold, hvor meget væske er der, hvor meget skrumper de her sten. Vi har skulle forske i, hvordan tørrer man dem optimalt, og der har været rigtig, rigtig mange vildskud undervejs, for vi har været nødt til at gøre vores erfaringer med det. Det her er en stort set uddød kunst i dagens Danmark. Så derfor så har der ikke rigtig været for alle vores steder, vi kunne gå hen og henvende os og bare få at vide, hvordan vi skulle gøre ting. Vi er simpelthen nødt til at prøve os frem. Derfor er vi endt med noget, vi føler, vi kan stå ganske grundigt indenfor. Det her, det er simpelthen afprøvet hele vejen igennem. Vi ved, at det her, det er i hvert fald en måde, der fungerer på. En gang imellem er vi selvfølgelig nødt til at forsøge os frem. Nogle gange så ved vi, at stenene er blevet tørret, men vi har ikke kilder, der fortæller præcis, hvordan de har tørret. Hvad har de ligget på? Hvor tit har man vendt dem? Og så videre. Det er ting, vi har måttet prøve os frem med. Nu ved vi det. Vi har brugt en sommer på det. Nu har vi styr på det her. På nogle punkter, der har vi også stået over for den helt klassiske høn og æg situation. De her sten, der skal brændes, de skal selvfølgelig brændes i en middelalderlig teglovn. Men teglovnen, den skal bygges af sten, der er brændt. Hvordan pokker får man dem? Det gør man med en mile. Derfor så bliver den første portion sten, vi har lavet her, de bliver brændt i en mile. Det her, det er ikke en middelalderlig teglovn, det er simpelthen en mile. Det er stenen selv,
der er stablet op, så det så at sige selv udgør den ovn, de bliver brændt i. Og det er selvfølgelig også en del af eksperimentet. Der er ingen garantier for, at det her lykkes. Den kan i princippet ramle sammen om ørerne på os. Vi kan risikere, at det hele er smeltet sammen til en stor blok, når vi er færdige. Og vi kan risikere, at der ikke er en eneste sten, der er brændt korrekt. Det er prisen. Det er forudsætningen. Det er simpelthen der, vi høster vores erfaringer igen. Når det her er færdigt, så vil det under alle omstændigheder være et vellykket projekt. Vi vil have opnået det, vi ville, selv hvis der ikke er en eneste sten, der kan bruges, for vi er blevet klogere. Vi har lært noget af det her, og det er det, der er i grunden af formålet med det hele. Princippet i sådan en mile her er, at man lægger det nederste lag, det skal være brændt sten, ellers så trækker det simpelthen fugt op fra jorden, og så ramler det hele sammen. Så et lag er brændt, oven på det, der står de ubrændte sten. Inde i milen, der er de opstillet, så der er luft imellem dem i forskellige former, så man får ordentligt træk igennem dem, og yderst der er simpelthen en mur, der også bliver opbygget ligeledes af ubrændte sten. Der ved vi på forhånd, at den yderste lag her, det bliver ikke sten, der kan bruges til noget. Det bliver simpelthen ikke brændt hårdt nok. Ja, men det er nogle gange prisen, det er den eneste måde, man gør det på. Ideen er så, at midt i, der er et trækhul, der langsomt bliver, eller så den gradvis jo højere vi kommer op, bliver udvidet, så vi ender med at have en regulær skorsten i toppen. Hvis der er træk i ovnen her, hvis der er ordentligt træk i det, så kan vi se det ved, at flammerne bliver travlet ind i ovnen. Er der ikke træk igennem, jamen så lægger man flere mursten ovenpå, bygger skorstenen lidt højere, og så suger det ind. Det har så ikke været nødvendigt, for det fungerede fuldstændig perfekt fra første forsøg, så vi har lov at være heldige en gang.